Hvad skal jeg passe på? Ja, det der hul. Er det sjovt at være her i Sverige? Pas nu Jeg på, skal ikke. ikke? Også nu på det der hul. Jeg skal ikke. Jeg sagde, du skulle passe på det der hul. Synes du, det er sjovt altså at være i Sverige? Og få frisk luft, hva'? Jeg skal ikke. Ja. Hvad med dig? Og vi hører musik. Vi hører musik, og vi får snakket rigtig meget sammen, så vi får opdateret hinanden på, hvordan det går derhjemme. Det er så hyggeligt. Ja, Det er meget dejligt. det er dejligt. Ja. Og der er bål. Trine så har det. Hun må hygge sig derhjemme, tror jeg. Det er en rigtig mulighed for at hygge sig. Skål, Allan. Alabama, undskyld. Ja, okay, stik. Skål, Rockens Johnny. Skål. Og Foxy. Skål. Hvor er Dr. Chalk henne? Sjov. Han er lige oppe og give sådan myrsten. Og tak herfra.